Det er cool, det der. Mr. Pugalot. God damn! What the fuck is that? Du skal have et tom vodka med. Jeg close up. Det er bare stavt ud af Få lige en close up. Jeg skal drikke det her bagefter, mand. Hvad skal jeg ud over? Bare sig, hvad jeg skal ud over. Go! Ud af det der. Yep. Du skal jo ikke drikke det, du skal bare holde det i munden. Han ved det. Kom, tag en mere slurk. En ordentlig slurk. Tag en ordentlig slurk. Ordentlig slurk. Take this, bitches. Har du været på taften, hvad? Det er bacon. Hvad fanden er det der, mand? What the? Hey, jeg ved, hvad jeg fik. Kartofler. Og kødsovs. Ja! Det er majskoldt der. Totally ass crack. Jeg tror, jeg skal have en tom, jeg så igen. Man kan ikke undre mig griner, det kan man bare ikke. Peter, han gør det hele tiden. Hvem Peter?